Han vil gerne præsentere sig selv. Han vil gerne præsentere sig selv. Hans navn er Jesper Wilman. Han ved med MC Ejner og DJ Jan og OT. Nej, de er fint selvfølgelig. Ja. Kan du huske en af de gamle? Ja, jeg synes, vi kan tage en af de gamle. Okay, Jesper, du begynder. Er der nogen søde poptester i huset? Hvad er der gang i, hvor det går det? Hvad er der sket? Kommer til sagen uden lægen, sådan lidt efter lidt. For nu hvor MC Ejner er tilbage igen, skal vi studere og analysere et interessant fænomen. Det er en del af vor hverdag, en af den slags ting, der ligesom den som café og Voice og Burger King. Vi skal se og definere fænomenet, så er det sådan, at vi hos Vimenine folk som Michael Jackson og Madonna finder ting, som nok kan lede os på rette vej. Diskotøj og diskotek og disco, hvad ved jeg? Du kan se dem for sig selv, men de er som regel en gruppe, og de er fast inventar i alle ungdomsklubber med støjende grin og et skærende vin. Hun har en flæset hul og hester i et Kim-magasin. Hun er en tykke gummidasker, hun har sæler og tasker. Hun kan sutte ren for øl og til at ligne sutteflasker. Hun er selv meget mere end 17-18 år. Hun er kajt fuld af skægge, hun er gel i sit hår. Hun er en plottøs. En rigtig plottøs. Så er der en vidunderlig Japs Bamse. Plottøs.